Hvad er det, du har der? Det er sådan en lille MacBook her. Ej, ja. Det er jeg godt nok interesseret i. Jeg tror så, det er et fint hest, du har det der. Ja, jeg har en ædelganger. Skal vi bytte for hest for MacBook? Det kan vi da snille. Det er god at have den. Så vil du godt passe godt på. Tak for det. Ja. Hold det op, det er en fin iPhone, du har der. Den er godt nok fin. Ja, det er også en fin MacBook, du har der. Ja. Jeg ved godt, at en MacBook er mere værd end en iPhone, men en iPhone er mere praktisk for mig. Skal vi bytte? Det tør vi godt bytte. Ja. Men hvor meget skal du have for den banan der? Den her banan, den er til salg for det, du har. Jeg har kun sådan en iPhone 5. Jamen, så er den til salg for en iPhone 5. Konen i hvert fald bliver glad for den, så skal vi bytte? Det vil jeg sgu pris på. Ja. Så er jeg hjemme. Det var godt. Det var på tide. Jeg har byttet hest for en MacBook. Nå, en MacBook, det går rigtig godt bruge. Ja, men så bytter jeg en MacBook for en iPhone 5. Nå, en iPhone 5, ja. Det er jo meget bedre at have. Ja, men så bytter jeg en iPhone 5 for en banan. En banan, det er jo godt, fordi jeg er mega sulten lige nu. Ja, det var også det, jeg tænkte. Det har altid ret. Ja.